Hvordan var det nu, at vejret var derhjemme? Det er i hvert fald på Amager her. Hvordan gik det? Tom, han skrev, at han skulle ud og bade eller sådan noget. Jo. Nu fik jeg sne i øret. Yes. Men vi er omringet, så vi bliver nødt til at fortsætte lidt ud.